Det er torsdag morgen, og Anders Iversen starter sin dag i KU's lokaler i Aarhus. De her mange timer, jeg nu kan bruge på en dag, det er for eksempel sådan noget som uddeling for kandidater, og sidde og planlægge og tilrettelægge, sidde og finde ud af, hvad vi skal, hvor vi skal tage hen. Så er der også en del arbejde forbundet i de her valgplakater, man kører rundt og ser på vejene. Så det er også en stor indsats, der kræves der. Den konservative valgbus kører rundt i hele landet, og i dag er turen kommet til Aarhus. Første stop er et integrationsprojekt i en bokseklub i Viby. I hvert fald her i Aarhus er K en rigtig, rigtig stor støtte for partiet, og det tilkendegiver de også. Det er altså os, der måske har lidt mere gejst i forhold til familiefaren. Det er os, der måske har tid til at sætte tid af til den her valgkamp. Og det er os, der sådan ligesom er dem, der kan stille med rigtig mange mennesker, når det virkelig gælder. Det, som jeg får ud af det er måske nogle rigtig, rigtig gode kammerater. Det er altså under en valgkamp, sådan, man bliver knyttet rigtig tæt sammen med de andre KU'ere. Og så også den her følelse af at kæmpe for en sag, som man brænder ret meget for, det er heller ikke nogen dårlig følelse, kan jeg godt afsløre. Hvornår er det dig, vi ser stige ud af valgbussen som minister? Det jeg er ked af at sige, det bliver det nok aldrig, fordi at, jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt at være med til, men det er ikke den vej, jeg vil gå. Så det tror jeg ikke, det bliver. Det vil bare være støtte. Ja, men man skal aldrig se aldrig. Anders Iversen fortsætter dagen med valgbussen for at støtte de konservatives valgkamp.